Fracking. I Danmark søger vi efter olie og skifergas i undergrunden. Det er en vigtig kilde til at forsyne vores energiforbrug i fremtiden. For at vi kan vinde disse råstoffer op af jorden, har vi en metode, der hedder fracking. Hvad er fracking? Hydraulisk frakturering eller fracking er en proces, hvor man borer ned i jorden og injicerer flydium. Flydium er et bestemt flydende stof, som man borer med et højtryksbor ned i jorden for at bryde skifersten og frigive gas nedenunder. Vi er imod denne proces. Hver eneste gaskilde kræver ca. 400 tankbiler for at fragte vand og forsyninger til og fra. Det tager mellem 1 og 8 millioner liter vand for at fuldføre hver fraktureringsjob. I frackingvæsken er der mixet sand og kemikalier i. Der anvendes 40.000 liter kemikalier til hver fracking. Så hvis der er 0,5 million kilder i USA, og man bruger 8 millioner liter per kilde, og man sikkert kan bruge en kilde op til 18 gange, bliver det et tal, der løber op i 72 billioner liter vand og 360 milliarder liter af kemikalier. Op til 600 kemikalier anvendes i frackingvæske, herunder kendte kræftfremkaldende stoffer og toksiner, såsom uranium og metanol. Blandingen når slutningen af brønden, hvor det høje tryk bevirker nærliggende skifersten til at knække, hvilket skaber sprækker, hvor naturgas strømmer ind i brønden. Under processen vil metangas og giftige kemikalier udvaskes fra systemet og forurene det nærliggende grundvand. Metankoncentrationer i vand er 17 gange højere i drikkevandsboringer i nærheden af ødelagte steder end hos normale brønde. Der har været over 1000 tilfælde af vandforurening i nærheden af gasboringer, samt en masse følgeskader på mennesker af den grund. Kun 30-50% af fraktureringsvæsken udvindes. Resten af den giftige væske ryger tilbage i jorden og er ikke biologisk nedbrydeligt. Det affaldsvæske vil også fordampe op i luften, og det vil medføre forurenet luft, syreregn og ozon ved jordoverfladen. I sidste ende producerer fracking ca. 30.000 tønder naturgas om dagen, men på bekostning af en lang række miljø-, sikkerheds- og sundhedsmæssige risici. Og så se lige videoen færdig. Det ved jeg sgu godt.